spirer frem og vokser op og springer ud og går i frø, der spreder sig og spirer frem. Det er sjovt. Få planterne. Er I klar på at se, om I kan finde 2 planter hver? Ja. Okay. Hvor skal I så kigge henne, tror jeg? Det er en god idé. Prøv at se, om I kan finde nogle planter og plukke nogle planter. Vi spirer frem og vokser op og springer ud og går i frø, der spreder sig og spirer frem og vokser op og springer ud og går i frø, der spreder sig og spirer frem og vokser op. Og se, hvad der så kom frem. En plante med noget nede i jorden. Rødder. Det er da rødderne. Og hvad er der? Hvad tror jeg, der er heroppe? Hvad hedder det for noget? Ja, det er da blomsten. Og hvad er det så, det der kommer? Ja, og så kommer der sådan nogle mærkelige grønne nogle. Ja, bladene, og så kom rødderne hernede. Ja, sådan ser en mælkebøtte ud. Prøv lige at se, hvem var det, der fandt den? Det var dig. Du har både fundet den her plante og den her plante. Sig mig, ligner de egentlig hinanden, synes I? Hvordan ligner de hinanden? Den der er lille. Hvad? Ja, den er stor, og den er lille. Og er der noget mere, der ligner hinanden? Bladene, hvad er der med dem? De har nemlig takker på. Man kan kigge det her også, men man kan også bare kigge på planten. Ligner de så hinanden, de her planter? Hvordan ligner de? Hvordan er de forskellige? Fordi den der er grøn, og den der er mørkegrøn. Ah, så der er forskel i farven. Hvad med formerne? Fordi de ikke har takker, og det der ligner, og de her toter. Ja, det her blad er meget langt. Og stilken er heller ikke samme farve. Nej, stilken har overhovedet ikke samme farve. Ja, se lige. Ligner de blade lidt hinanden? Ja, så den der, den er længere, og den her, den er lillere. Den her, den er meget længere. Og den her, Men den er... hvor er du god til at få øje på det der? Den har, må jeg se? Den har ikke takker. Ja. Sig mig, er de her blade egentlig runde, eller hvad er de? Lange. De er lange, ja. Og smalle. Her er de. Hov, du har fundet et helt andet blad. Nej, den er sjov. Har du set, hvad den kan? Ja, den klister. Den kan klister. Må jeg sætte den på dit tøj? Så tror jeg, den her blad kan klister. Der er altså forskel. Og prøv at se, hvad jeg fandt. Nej, du har fundet et rundblad. Se, den har også de der pigge. Og springer ud og går i frø, der spreder sig og spirer frem og vokser op. Hallo, jorden kalder. De spirer frem og vokser op og springer ud og går i frø. Hallo, jorden kalder. Vi spirer frem og vokser op og springer ud og går i frø. Hallo, jorden kalder. Vi spirer frem og vokser op og springer ud og går i frø. Hallo, jorden kalder. Vi spirer frem og vokser op og springer ud og går i frø. Er I klar til den der plantesang? Ja! Er I klar til den? Hvor er det godt. Så starter vi med blomsten. Det er ligesom vores hoved. Er I klar? Blomsten seng